Ja, og vi er her på landslejr og Godik-vognene. Og vi besøger nu Godik-vogn 3. Ja, velkommen til live fra Godik-vognen. Næsten live. Næsten live. Sådan set. Ja, nu kan det ikke være helt live. Men vi er så på landslejr i dag, og den er startet i dag. Det er første dag. Ja, første dag. Kommet til. Ja, og dronningen har været her. Dronningen har været her. Ja, ikke kun den her, men faktisk Margrethe har været her. Ja, fint skal det være, men lort er det. Det var det. Og Ja. Jokum, vi sidder på lokum. Ja, Sådan ja, er det. ja. Men nu er vi jo startet her live. Live fra vogn. Bås nummer 3. Ja, og vi vil sende her de næste 7 dage. Ja. Så velkommen til showet. Velkommen til. Og så er der vel kun én ting at sige. Shit Shit happens.